Planter er en del af økosystemet. Der findes abiotiske og biotiske faktorer i økosystemet. De abiotiske er de ikke-levende organismer, som lys, vand, temperatur, pH og næringsstoffer. Og de biotiske er de levende organismer, der bio betyder levende, som dyr og planter. Planterne konkurrerer med hinanden om at holde deres plads og være gode nok til at optage de abiotiske faktorer. De kæmper også imod ikke at blive spist af dyr, da det kan udfordre planterne. Et område i naturen, der beskriver organismerne og deres samspil med miljøet omkring dem. Organismer lever af hinanden et sted i naturen. Det har blandt andet noget med fødekæder at gøre. En plante vokser, overlever og formerer sig under de abiotiske forhold, hvilket er de levende faktorer i miljøet. Planterne er i konkurrence over for de andre planter i det bestemte miljø, og det handler derfor om at optage de abiotiske forhold bedst. Siden at planterne er det første led i fødekæden, vi kan få primære producenter. Fotosyntese er en proces for levende organismer, der optager energi fra lyset. Fotosyntesen sker i bladene, der er den grønne del af planten, og planten optager uorganiske næringsstoffer gennem roden. Fotosyntesen sker i grønkornene, som er i plantecellerne, og der kræves lys, som man kan se på ligningen, lys og kuldioxid CO2 og vand H2O. I nogle af planterne er der mange grønkorn og har derfor mulighed for at lave en større fotosyntese. Fotosyntese kræver lys, og det er derfor lysplanterne kan lave en større fotosyntese på grund af, at der er mere lysmængde. Hvor derimod nogle planter har færre grønkorn, og så kaldes de skyggeplanter. Og skyggeplanterne udnytter derimod lyset på en anden måde, som lysplanterne de ikke har mulighed for. Fotosyntesen kan ikke blive ved med at stige, men når den når en maks på lysmængden, så vil den aktivitet være konstant. ATP er en organisk kemisk forbindelse, der fungerer som biologisk energi. P står for fosfor. For at danne energimolekylerne skal man have fosfor. Protein indeholder kvælstof for at bygge de byggesten, som vores celler består af, så skal man bruge disse. Fosfor er inde i DNA'et i cellekernen, og hvor både kulhydrater, fedt og kvælstof og protein de findes i cellemembranen. Både fosfor og kvælstoffer er næringssalte, som planten optager gennem roden ned fra jorden af, og de bruges til at danne protein og DNA. Fosfor er et vigtigt stof for planter, som indgår som komponent i RNA og DNA og den energibærende molekyle ATP. Nettoprimærproduktion, NPP, er den del af glukosen, som planten danner, og der bliver bygget ind i plantens væv. Bruttoprimærproduktion, BPP, er det, man kalder den samlede fotosyntese fra bruttoprimærproduktion. For at planten kan danne bruttoprimærproduktionen, skal planten bruge solenergi, koldioxid og vand, og den danner altså organisk stof af uorganisk stof. Det er den samlede mængde organisk stof, som planten får dannet i fotosyntesen. Planten skal bruge glukosen til blandt andet respiration. Respiration er den glukose, der kommer fra fotosyntese, som er gået til respiration. Og det er så gået til vækst og energi. Respirationen foregår i mitokondrierne, og danner energi i glukosen til ATP. Cellens energiproduktion sker via processen respiration.